Jeg har en kæmpe stor gasboble i min mave. Men ellers så har det fantastisk. Det var fandme en god tid. Så. Ja, der er knald på. Forberedelserne til årets store kapsejlads er i fuld gang. Og holdet her er vant til at vinde. Det er tradition, at vi vinder det bækken, fordi vi er bedst. Mestre var de. Men sidste år tabte de. Derfor skal gruppen af medicinstuderende nu vise, hvad de dur til. Det sker på torsdag foran mere end 10.000 tilskuere. Showet skydes i gang med en fantasifuld indmarch. Der har været elefanter og lastbiler og svævebaner og kampvogne, tror jeg, og mejetærsker og ting og sager, der har været. Så der bliver gået op i det. Det gør der. 3, 2, 1, nu. Deltagerne skal ro tværs over Unisøen. Bunde en øl. Tag 10 omgange om flasken. Og så direkte i båden og tilbage. Det hurtigste hold løber af med sejren og pokalen. De gyldne bækken. 50 sekunder er dagens bedste tid. Det sikrer Lalle en plads på medicinerholdet. De skal kæmpe mod 11 andre hold, og medicinerne har vundet 5 ud af de 7 kapsejladser, der har været afholdt siden 2000. Træningen er seriøs og tager hårdt på båden. Det er sådan en fjederpæl her, som sidder og holder de 2 led i åren sammen, som er hoppet af. Altså, det er nærmest uundgåeligt, når man træner på det niveau, som vi træner på, at der kommer skader på udstyret. Altså. Men de ting tager vi jo forbehold for. Det er jo også en måde at finde svagheder i sit udstyr inden selve dagen. Så man har simpelthen, så man har den perfekte løsning på dagen. Holdet til kapsejladsen er nu sat. Mikkel klarede ikke kottet. Jeg er en bitter mand, men jeg har vundet bækkenet en gang før, så jeg synes vel et eller andet sted, så er det også fair, at det er mig, der ikke sejler. Det er eddermame tæt. Det er helt sindssygt. Lille bitte, halvt sekund, men meget langt. Det er fedt. Også fordi, at så har vi ikke sådan en eller anden backup. Hvis nu der er en eller anden, der træder på en sten i morgen, ikke, og dør, at så har vi ikke sådan en eller anden backup, der hedder 31. Konkurrencen er hård. Derfor holder medicinerne sig ædru før slaget på søen. Man drikker heller ikke fuldt før et OL, og det her det er jo på linje. Så det er lidt seriøst for jer, det her? Ja, det er meget seriøst. Vi har alligevel et par tusind mediciner, der sidder og kigger.